Ja, velkommen i det grønne. Vi står her ved Skibhusskoven, eller Sandhusskoven, som den også bliver kaldt. Og vi er kun 2,5-3 km fra Odense centrum, og det er rimelig unikt for en storby at have så relativt store skovområder så tæt på bykernen. Og vi skal kigge på Bøgeskoven, fordi den er interessant i forhold til Danmark. Altså, hvis der ikke havde været mennesker eller menneskelig indblanding, så havde der sandsynligvis været bøgeskov over det meste af landet. Det er dejligt, at vi har sådan nogle naturområder så tæt på byen. Så lad os komme ind i skoven. Nu er vi så kommet ind i skyggen, og skyggen er netop karakteristisk for bøgeskoven, fordi bladene simpelthen opsuger al solens lys. De orienterer sig efter solen, så bliver de meget mørkegrønne, og så kan de suge al solens lys og dermed bruge al kraften til at vokse med. En af de arter, som blandt andet kan vokse nede i skyggen, og som holder relativt længe efter, at bøgen er sprunget ud og kastet sin skygge, det er skovviolen, som vi ser her. Derudover er der også en god historie knyttet til bøgen. Den har heller ikke været i landet så længe. Den har faktisk kun været i Danmark i 3.500 år cirka, hvor den indvandrede, da vi fik et klima, der passede godt til bøgetræens biologi. Og på den relativt korte tid har den spredt sig hele landet, og ville som sagt, hvis ikke vi gjorde noget, være det naturlige stadie af en skov og dominere de danske skove, hvis ikke man aktivt gik ind og plantede andre træarter eller fældede den. Ja, man siger simpelthen, at bøgens blade ligger sig som en vifte og får nærmest et effekt som en paraply, som optuger al solens stråler, som giver næring og vækstkraft til træerne. Her er der ikke lys til, at noget som helst kan gro. Her er der kortere mellem stammerne, og træerne er lavere, og der er faktisk også mørkere, simpelthen fordi træerne er lavere, og bladene er tættere nede på os og skygge for solen. I den her skov der er både de voksne træer på en 100-120 år, og så er der en yngre generation på en 30-40 år. Og de to etager tilsammen gør, at der næsten ikke kan slippe lys ned, og dermed er der ikke meget, der kan vokse på bunden af denne skov. I Odense Kommune har vi den politik, at der skal også være plads til de andre ting, og vi lader nogle gange større eller mindre træer ligge simpelthen til forrådnelse i skovbunden. Og det er på grund af, at der til et træ, der rådner i skovbunden, er knyttet en hel række især insektarter og svampearter, som vokser på det, der hedder dødt ved. Her sidder vi ved en stamme af et mellemalderne ahorntræ, som er blevet fældet og får lov til at ligge og rådne i skovbunden. Og det man kan se på det er, at der har været livlig aktivitet. Der er blandt andet gange efter det, der hedder barkbiller. Heroppe i starten har en moderbille gnavet sig ind igennem barken, da træet har været relativt nylig fældet eller eventuelt levende. Har gnavet sig ind og gnavet en gang, hvor langs gangen den har lagt sine æg, som skal blive til den nye generation af barkbiller. Her ser vi så det karakteristiske billede for en gammel bøgeskovstype, som ikke er blevet udsat for alt for voldsomme påvirkninger. Her er der dannet sig et relativt stort tæppe af anemoner. Der er desværre ikke nogen blomster på. De er afblomstret, fordi at de er sidst i deres livsstadie. Faktisk har Odense Kommune ikke så meget skov, som man kunne ønske. Vi er en af de relativt skovfattige egne i Danmark, så derfor så har Odense Kommune en vision om at få plantet mere skov til glæde for byens borgere og for naturen som helhed. Så det er Odense Kommunes vision at plante nogle nye publikumsvenlige skove, så vi får mere af de her dejlige skovbilleder, som så mange skovtursgæster vælger at bruge og få nogle motion og noget frisk luft i.